Helle? Ja? Du har fået en ny frisyr. Ja, jeg har simpelthen valgt at få hår. ja, det har jeg. Vi har arkivbilleder her, der havde du også pænt ret langt hår, men du var ikke så glad for den frisyr, du sagde, den var så varm. Ja, det var jo super nylonhår, og ja, altså jeg var jo skaldet indenunder. Det var at gå med på ryg, det må jeg sige, ja. Inden jeg fik kræft, tænkte jeg, skal bare, hvis jeg nogensinde bliver skaldet af kemo og det, så skal jeg have 10 perukker. Jeg skal have langt over den ene dag, kort over den anden dag. Men sådan er det altså ikke. For det er ikke helt nemt at gå med peruk. Man tænker faktisk, det er jo ikke naturligt hår, så det falder ikke, og det blæser ikke i vinden, ligesom man forestiller sig. Så der gik 3 uger, så havde jeg ikke peruk på mere. Kun ved særlige lejligheder? Ja. Det var faktisk, ja, og det var så kun 1 eller 2 gange. Jeg følte jo alligevel, når jeg kom ud til Alice ude i Føtex, så kiggede hun på mig, og så sagde hun, nå, ja, den er godt nok pæn til dig, men dit eget, det var pænere, eller man kan se kanten, fordi man har jo sådan en hud indenunder. Så jeg var ikke god til det. Hvornår opdagede du egentlig kræften? Det er jo et år siden faktisk, jeg blev opereret, og her om 14 dage, der fik jeg min første gang kemo. Så det gjorde jeg den 9. oktober, der blev knuden konstateret, og 4 dage efter blev den fjernet. Hvordan opdagede du den? Det gjorde jeg, fordi at jeg havde lidt svært, sådan, jeg var lidt øm under armen, sådan, når jeg lå på siden. Og så troede jeg egentlig bare, at det var min BH, der havde siddet lidt skævt eller var træls. Så jeg begyndte at gå med sports-BH, men det hjalp ikke. Og så kunne jeg godt se, at jeg... Og så først der, jeg synes jo ellers også, at jeg har tjekket og sådan nogle ting, men så kunne jeg godt se, at det var altså trukken ud. Så, og så en dag, så sad jeg i sofaen, og efter Michael, min mand, han kører jo racerløb med Niklas Kieser, og de er jo vældig vunden, og vi var jo glade alle sammen, og så kører jeg hjem og siger, underligt. Det gjorde så ondt. Så kunne jeg mærke, at mit bryst var helt varmt, og knuden var der. Så sagde jeg til Michael, da han kom hjem, jeg tror, jeg skal til lægen i morgen, for jeg har altså kræft. Ah, sagde jeg. Jo, sagde jeg. Ej. Nu måtte jeg lige, ikke? Og det havde jeg. Så gik det lidt der. Så blev den fjernet 4 dage efter. Og så har jeg så fået min 6 gange gemo og min 32 gange stråler. Så... Jamen, du har jo faktisk været meget aktiv, selvom du har været i kemobehandling. Ja, de første 3, jeg vidste jo ikke rigtigt. Jeg vidste jo godt, at man blev træt, og at kemo tager alt i kroppen. Og det tror jeg heller ikke, man skal ikke vide alt det, man egentlig skal igennem. Det er nu meget godt. Men de første 3, der føles det som om, at det egentlig er ledende og... altså de bløde dele, og de, så vil jeg sige, så havde jeg jo det her kæmpe brystshow, og jeg synes også, at jeg klarede mig fint. Hvor der var kæmpe, kæmpe opbakning, og vi samlede jo 107.000 sammen til brystcancer, så, og buber var her, fin mad for Mette Gassner på de 10 trin, og det var helt perfekt. Den største dag, jeg nogensinde har haft, tror jeg. Det var rigtig, rigtig god dag. Men og byen, altså de erhvervsdrivende, de bakkede os helt vildt op, da en bunkering var her, og havde en super sjov aften, og de var altid gode til at være med, når vi beder om et eller andet. Men så skulle jeg i gang med de sidste 3, og der skal det lige helt sige, det gik jo i knoglerne. Og 2 timer efter, at man har fået det, der kunne ikke gå. Jeg kunne faktisk ikke komme i seng, og jeg kunne ikke gå på toilet, og alene en der epilepsi. Men det gode ved Vejle sygehus, det er, at man siger det, og så løser de det. Der er overhovedet ikke noget pjat. Så jeg fik noget mere smertestillende til gangen efter, så hjalp det lidt på det. Jeg vil sige, de sidste 3, det var de værste. Der kunne jeg ikke engang sidde på hug. Altså, musklerne er fuldstændig suget ude. Du har... Tårerne vælter ud af øjnene, fordi at alle ens slimhinder er fuldstændig ødelagt. Om aftenen, når man går i seng, så putter du vaseline i næsen, for så gør det så ondt i næsen, når du sover.
og blodkarrene springer, så du vågner med blodnæs. Sådan var det for mig. Det er jo ikke alle, der har det sådan. Men der er mange ting, som man ikke lige har tænkt over. Men der er også gode ting. Min mælkeallergi, den gik væk. Og altså i dag, der kan jeg jo både spise flødeskumskager det hele igen. Det hele er bare renset ud. Og så har jeg... jamen, jeg tabte jo mit hår, nu har jeg fået noget nyt. Det er jo, ja, det var jo også super fint. Så jeg synes, man lærer også mange ting af det. Og nu er der jo gået det år. Det er jo ikke noget, man ønsker. Det er jo ikke noget, man synes, at andre mennesker skulle. Men der kommer alligevel noget med. Jeg har smidt mange søde mennesker på min vej. Ja. Så. Hvis du er rigtig ærlig, har du aldrig nogensinde været bange? Nej. Det har jeg egentlig. Det har jeg ikke. Jeg vil sige, tiden efter nu her, indtil at jeg skal scanne. Jeg glæder mig meget til, at jeg er med et forsøg, og jeg skal scanne hele min krop. Det glæder jeg mig til. Det er også fordi, jeg har haft sådan lidt en dum filosofi. Det var selvfølgelig, inden jeg fik brystkræft. Man kan jo godt ændre sig lidt. Jo. Men der havde jeg det altid sådan, hvis man ikke engang havde fået kræft, så fik man det bare et andet sted. Men sådan har jeg det ikke mere. Det tror jeg ikke. Men du har også sagt, når vi kigger på arkiverne her, at du blev rask. Ja, det har jeg. Og det har jeg været overbevist om hele vejen igennem. Jeg har slet ikke haft... det kan man mærke indeni. Altså, det har jeg ikke haft noget bøvl med eller tænkt over. Jeg har ikke været tvivl på noget tidspunkt. Jeg vidste også, at jeg havde kræft. Jeg vidste også, at dem ville de tage ud, og så skulle vi igennem alle de ting, og så var det det. Og man kan også mærke, at det, de giver en, du får kemo lige til kanten. Du kan ikke få en gang nummer 7, for det kan din krop simpelthen ikke holde til. Så ja, det har jeg ikke været i tvivl om. Jeg har også været i gode hænder. Det har jeg. Og du har haft en god familie i hele forløbet? Ja, det har jeg. Og omgangskris. Ja, det har jeg. Og personale. Altså, jeg har slet ikke... Vi har jo kunne haft arrangementer på Ridecenter, der jeg har overhovedet ikke på noget tidspunkt været... ligget ned på min sofa og tænkt, bare det går. Overhovedet ikke. Slet ikke. Det har jeg godt nok ikke. Det er måske en simpel filosofi, men man kan jo heller ikke helbrede nogen, der ikke selv vil det Nej. Med deres psyke. Nej, altså, jeg er nok også... jeg er nok et stærkt menneske. Altså, det kan jeg jo godt se, når jeg kigger tilbage. Jeg har jo også haft... min tur med hovedet, hvor jeg fik en mindre blodprop og måtte lære at regne og skrive og tale. Der var jeg jo også. Jeg har været heldig, fordi Middelfart Kommune bevilgede faktisk, at jeg kom på Hjerneskadecenter og lærte helt forfra at lære at regne og skrive og nogle gode teknikker til at huske, så jeg ikke lavede det. Jeg lavede de 24 fine snitsle, fordi det var det, der var i pakkerne. Så jeg kunne ikke med mængder. Jeg købte smør en masse, fordi det var det, som jeg synes jeg manglede. Og det stod jo rundt omkring i skuffer og køkkenskab. Men jeg lærte, og det tager lang tid. Men jeg tror, hvis man kan, hvad man vil, altså. Selvfølgelig, hvis man har mulighed. Jeg har også været heldig. Det har jeg. Jeg synes, det var lidt uretfærdigt. Jeg har jo taget min tørn med det andet. Og stadigvæk sige, min hjerneskade er vigtigere end min brystkræft. Eller svagere for mig. Helt klart. Jeg vil hellere have brystkræft, end jeg vil have den hjerneskade her engang. Det er der en opskrift på. Det er der ikke, hvis du får en blodprøve. Så, ja, men man kan jo ikke vælge. Så det jo snilt. Så. Men du har med god hjælp, har du valgt at blive rask? Ja, det har jeg. Helt klart. Og du siger, at man har også lært noget af det. Ja. Her i dit eget sygdomsforløb, ja, der har du jo haft overskud til at arrangere og samle ind. Ja, til fordel for forskningen. Ja, det har jeg. Jeg ringte rundt til alle de erhvervsdrivende i byen, og fik også dem til at give penge. Og jeg synes, Dan Bunkering, det var jo helt fantastiske, og det var store sponsor, så det kunne lykkes. Og så om aftenen, der havde vi jo, fik vi det her meget fine mad, og bortaktionerede en masse ting. Så vi fik samlet de her 107.000. Det var en fantastisk dag.
Det var ikke blevet sådan en dag, hvis ikke du havde fået kræft. Nej, det er det. Så jeg har fået noget med på. Det har jeg. Helt sikkert. Altså, jamen, den oplevelse har jeg jo ikke fået. Vel. Så, nej, det synes jeg. Ja. Det er dejligt at se dig. Tak, lige måde. Og tak, fordi du ville være med. Tak for det. Tak, fordi I kom. Så.